Mød Market Radar, din Business Central intelligente assistent. På få minutter leverer Market Radar opdaterede markeds- og virksomhedsdata, så du kan træffe smartere beslutninger, uden at forlade BC. Alt for ofte er nøgledata spredt på tværs af forskellige hjemmesider og værktøjer. Market Radar ændrer det ved at bringe aktuelle virksomhedsoplysninger, momsvalidering og markedsindsigt direkte ind i Business Central. Med Market Radar kan du verificere momsnummer øjeblikkeligt gennem det officielle EU-VIES-register. Få adgang til officielle virksomhedsdata fra Danmark, Sverige, Norge, Frankrig, Belgien og flere andre lande. Tjekke virksomhedsstatus og se, om en virksomhed er aktiv, under rekonstruktion eller markeret med advarsler. Følge den seneste lukkekurs ved at tilføje ticker-symboler på kunder eller leverandører. Og når du opretter en ny kunde eller leverandør, bliver opsætningen hurtigere. Slå virksomheden op, hent stamdata og overfør dem direkte til kortet. Alt sammen tilgængeligt gennem licensbaserede planer, fra Free til Pro, så du vælger det niveau, der passer til din forretning. Det er nemt at komme i gang. Hent Market Radar fra Microsoft AppSource, tildel en licens og oplev resultater på få minutter. Bring markedsindsigt direkte ind i din Business Central. Market Radar. Smartere beslutninger direkte i dit ERP.